Den døde havde grædt blod. Han sad bundet til en stol med gaffatab midt i penthouse-lejlighedens øverste stue. Aksel Sten så på hans øjne den størknede hornhinde, det stivnede, sørmodige blik, der intet så. Resterne af indtørrede mørkebrun tårer på kinderne, i overskægget og under hagen. Han gik om bag ham og prøvede at forestille sig, hvad der var sket. Hvad havde han set, da han blev slået ihjel? Hvorfor var han blevet mishandlet? Så hørte han skriget. Et langtrukken smertenskrig, der rev ham væk fra livet og fik ham til at trække skuldrene op i en krampende bevægelse for at ryste lyden af sig. Han lyttede, men der kom ikke mere. Måger. Ender. Mumlen fra betjentene udenfor. Var det gråd, han kunne høre fra lejligheden ved siden af? Han fulgte den dødes blik ud gennem panoramavinduet, ud over kalvebod hvor naturen lå på maven og glemte en savanne af sølv og mulm i morgengryd. I horisonten kunne han se havets gyldne flimmer. Han havde kvalme. Han lod øjnene vandre rundt uden mål og med, registrerede detaljer. Lejligheden var smadret. Et glasbord var knust. Nogle stole var væltet, og der lå skår fra to flasker rødvin, hvis indhold havde blandet sig med store mængder blod. Det kunne have været scenen for et drukdrab, men adressen på 10. etage i Københavns nyeste prestigebyggeri stemte ikke, og manden, der sad i stolen, var ikke en sut. Han var en toptrænet sikkerhedschef i rædderibranchen. Aksel hostede og fik bræk fornemmelser. Den døde havde afværvelationer på fingre, hænder og arme. Han havde blodudtrædninger omkring øjnene, en flænge i panden, og hans ene øre var mishandlet og halvt revet af. Halsen var skåret over i noget, Aksel vurderede måtte være et hurtigt snit med en meget skarp kniv. Blodet var sprøjtet ud over livet og ud på gulvet foran ham. Han havde tisset og skidt i bukserne, og lejligheden var mættet med en sødlig lugt af lort ammoniak, jern og vin, men det var ikke det, der fyldte ham med ubehag. Det var øjnene. De vidt åbne øjne. Nu var skriget der igen, men lidt lavere. Et for, eller en ko, der kælvede. Fem kilometer fra rådhuspladsen. Det var forkert. Helt forkert. Han gik forbi pantonbordet med de fire hvide stole hen til vinduet og så ud. Der var langt ned, og der var måger lige uden for vinduet. De skreg og cirklede rundt i luften over ham. Han vidste godt, at han skulle have ventet, til der var blevet lagt beskyttelsesplader ud på gulvet, men han kunne ikke. Han havde været nødt til at gå ind og få et indtryk, inden det vremlede med kriminalteknikere, fotografer og retsmediciner, så han mistede overblikket over gerningsstedet. Han hørte skriget igen, uhyggeligt og vanvittigt det måtte være et for. Han var vant til gerningssteder, havde altid kunnet aflæse dem, og det første indtryk var som regel det stærkste. Lige meget hvor grim forbrydelsen havde været, var der en logik i det første indtryk, et mønster i dødens tavse scene, men her var ingen logik eller orden. Det her var helt forkert. Var det, fordi det var hans første drabsag i snart to år? Var han ude af træning? Han følte sig svimmel. Han hadede de forbandede måger. De mindede ham om hans egen død. Mindede ham om, at han havde fået en chance til, og at han ikke måtte spille den.